Ja, Solje, da sitter vi her. Hvordan går det med dig? Det går fint. Ja, jeg er glad, og ja, jeg er bare glad. Du er bare glad? Jeg er bare glad. Positiv. Ja. Nå har du vært i Lillestrøm i 9 måneder. Hvordan vil du oppsummere den første tiden din her? 9 måneder? Hold da op. Det går hurtigt. Jeg synes, det har været et godt halvår. Hvor, ja, selvfølgelig, nu går det jo godt med holdet. Vi vinder en masse kampe. Men jeg synes, drengene har taget godt imod mig. Det har været fedt at spille her. Min fantastisk klub. Masser af gode fans. Og ikke mindst en rigtig god omklædningsrum. Masser af søde drenge. Glæder sig til at komme til træning hver dag. Og ja, lige nu arbejder vi mod målet, som er at rykke op. Så jeg synes, det er fedt, at alle er på samme bane, samme mission. Det synes jeg er meget fedt. Man glæder sig til at komme ind, træne, spille kampe. Så det er det vigtigste. Så, ja. Du sa da du kom at noe av det du gledet deg mest til var å spille foran fansen. Ja. Har det svart i forventningene og forhåpningene du hadde? Mere end mine forventninger. Altså, jeg får gåsehud hver gang. Ser her på hjemmebane, når de bare står der og bare skriger masser af energi. Altså, det smitter af på os på banen, så det kan jeg kun være taknemmelig for. Ja, det er virkelig fedt. Altså, jeg glæder mig til at spille hver kamp. Hvad er det, som har overrasket dig mest med LSK som klub og norsk fotball generelt? Måske kulturen i klubben. Hvordan alle er bare sådan tæt. Det minder lidt om der, hvor jeg kommer fra i BK Frem. Den klub, jeg spillede i, før jeg kom her. Ikke særlig mange, ikke lige så mange fans som her, men altså kulturen, det gjorde bare sådan, man havde bare lyst til at spille og havde bare lyst til at være omkring klubben. Og det synes jeg, altså det lagde man mærke til med det samme, da jeg kom her. Altså alt hænger bare sammen. Fansene, spillerne, altså det er bare en virkelig fed kultur. Så ja, jeg synes kultur, det overrasker mig meget. Hvordan alle bare holder sammen, og der er ikke nogen dårlige vibes, det er kun gode vibes, selvom ja, altså, vi rykker ned sidste år, så synes jeg stadig, altså kulturen er så god, og ja, det er kun godt, at os alle drenge er på samme mission, det gør det også nemmere, så ja, jeg synes kulturen, det er i hvert fald det, der overrasker mig mest. Ja. Hvordan var det for dig at komme ind i en ny garderobe og en ny spillergruppe og blive kendt med de? Ja, nu har jeg jo også skiftet klub. Ikke særlig mange gange, men jeg synes, drengene var super søde med at starte med. Alle er sådan vedkommende. Det gjorde det nemmere. Og ja, gør det også nemmere, når man har en Frederik Elkjær, som kan dansk. Så kan man lige snakke med ham. Og så, ja, men jeg synes generelt, drengene er super søde. Omklædningsrum er god. Alle kan med hinanden. Der er ikke nogen, der føler sig ude eller noget. Sådan, alle kan snakke med hinanden. Det synes jeg er virkelig fedt, og det er meget vigtigt. Så ja. Det var let at komme ind i gruppa? Meget let. Kommer ind, og alle smilende og glade, så er det også nemmere at åbne op. Så ja. Du nævnte Fredrik. Er det han, eller er det nogle andre, som har hjulpet dig mest at komme ind i gruppa? Nu er jeg sådan en meget positiv person. Jeg snakker godt med alle. Altså, der er ikke nogen, jeg ikke sådan kan lide eller noget. Sådan, så jeg kan godt snakke med alle, men ham har jeg selvfølgelig snakket mest med, fordi han er dansker. Det er meget naturligt. Men jeg snakker godt med alle de unge drenge, for eksempel. Mukhtar og de andre snakker jeg godt med. Så ja, det er ikke fordi, det er kun Frederik, jeg snakker med, men jeg kan godt med alle. Hvordan var det med norsken din? Hvor raskt forstod du det, som blev sagt? Ja, altså jeg har det stadig svært nu med at forstå nogle gange, når det går fort, ikke? Som man siger hurtigt. Ja. Er det ikke det? Fort. Når det går hurtigt. Men ja, jeg synes, jeg begynder at vende mig lidt mere til det. Skal måske begynde med lidt Duolingo, så jeg kan lidt mere flydende. Nogle gange kan jeg lige skifte over til engelsk, fordi jeg ikke forstår det. Men ja, jeg forstår det mere og mere hver dag. Jeg
trænerne snakker kun norsk til mig nu. Altså, Ja. der er ikke mere dansk eller engelsk. Det er nope. Norsk, så kan jeg lære det hurtigt. Ja, men så bra. Hvordan vil du beskrive, du snakket litt om det, men stemningen i garderoben og blant gutta, hvordan vil du beskrive den? Altså, lige nu er der også masser af positivt, fordi vi vinder kampe, og alle er glade. Men jeg synes bare generelt, altså, det har bare været fokus på det arbejde, vi skal lave. Men altså stadig gode vibes. Men når vi skal arbejde, så er det fokus, arbejde. Vi ved, hvordan vi skal være konstruktive med hinanden. Det er ikke bare, hvor man skriger alle mulige ting, når det ikke går godt. Så jeg synes, altså, det er en rigtig god balance, vi har med at have det sjovt. Og sådan, men når kampene kommer, så er det fokus. Op til kampene fokus, og det respekterer folk. Ja. Så jeg synes, det er en god balance, vi har i omklædning. Hvordan har du fundet dig til rette da, i Norge og i Lillestrøm som by? Ja, altså, nu er jeg ikke typen, som er ude meget, men jeg synes, det er en meget hyggelig by. Ja, heldigvis, jeg bor tæt på, altså, så alt er tæt. Jeg har alt det, jeg har brug for. Stadion ligger tæt på mig, supermarkedet ligger tæt på mig, så jeg synes, det er en meget fin by. Så ja, faktisk bare masser af søde mennesker, så ja. Lillestrøm er bra. Ja, jeg er tilfreds. Ja. Du er jo en showman da, altså både på banen, utenfor banen, litt i sosiale medier og sånne ting. Du ser, altså, det er veldig tydelig da at du elsker fotball. Hvem er det som har inspireret dig til at finde eller ha den fotballgleden? Jeg tror bare, at altså, jeg er jo opvokset i Gambia, hvis man ikke ved det. Så der har jeg bare spillet på gaden med vennerne. Så det har altid været noget, jeg bare kan lide at gøre. Og så har jeg så set en masse fodboldvideoer med folk, der kan lide at vise det, de kan. Neymar, Ronaldinho. Det giver mig bare en glæde, og den glæde prøver jeg bare at vise på banen, fordi det gør, at jeg får mere lyst til at spille, og det er også det, fansene kan lide at se. Så ja, det er bare en måde, jeg kan lide at spille fodbold på. Ja. Det er bare sådan, det ligger naturligt for dig? Ja, det ligger naturligt for mig, og jeg synes, det er der, jeg har brugt mest fokus på. At prøve at være kreativ med bolden, og det er det, jeg føler, jeg er god til. Så det er det, jeg føler, at jeg er tvunget til at vise på banen, for det er det, jeg kan lide at gøre. Du er opvokset i Gambia, som du siger. Kom til Danmark, da du var 10. 10 år, ja. Fortell lidt om den rejsen din da, fra Gambia til Danmark, og til vi sitter her i dag. Ja, altså jeg er jo født i England. Og så da jeg var omkring 4 år, så var jeg i Gambia for at blive opdraget. Jeg var lidt stødig, stubborn. Så jeg var i Gambia, så gik jeg i skole der, voksede op. Det er et helt andet livsstil. Man har ikke de samme faciliteter, som man har her i Europa. Så det var sådan, når man spillede fodbold der, det var ikke græs, det var sand, og så sten, så det er noget helt andet fodbold. Spiller du med bare tæer, og det gør også, så bliver man lidt bedre teknisk, fordi det er svært at spille med bare tæer end med fodboldstøvler. Så ja, så voksede jeg op der, gik i skole, boede med min moster. Og så kom jeg så til Danmark, da jeg var 10 år. Så startede jeg til fodbold der i Brøndby. Startede på 5. holdet. 5. laget der. Og så har jeg kæmpet mig selv op stille og roligt til 1. holdet, da jeg var 14 år. Og så var jeg så på 1. holdet, indtil jeg var 17. Og så havde jeg så skiftet klub, og så endte jeg i Frem som senior. Mit første seniorår i Frem. Og så det første år i Frem spillede ikke så meget. Var meget på bænken. Og så fik jeg så chancen det andet år, hvor jeg så fik vist mig frem. Og så nu er jeg her i Lillestrøm. Så ja, har været meget sådan mange steder, men det har kun været positivt. Jeg er her, og jeg er glad. Og nu prøver jeg bare at arbejde opad. Så tiden i Gambia, du nevner det jo lidt med
man blir litt bedre teknisk og sånt, så det formet kanskje litt også hvem du er som den teknikeren du er, da? En lille smule. Ja. Ikke rigtig meget, men en lille smule. Fordi det taktiske og alt det der, det lærer du ikke i Gambia. Det er ikke fordi, jeg gik til fodbold i Gambia. Det var bare spille på gaden, spille med vennerne, men du lærer ikke, hvordan du skal stå på banen og sådan noget. Det er bare hygge, nyde at spille. Men automatisk så bliver du bare bedre, fordi du træner i en ung alder. Men så kommer jeg til Brøndby, og så lærer jeg det mere taktiske, og så skal man ligesom finde ud af, hvordan man kan blande begge to, ikke? Og så har jeg bare arbejdet med det lige siden. Ja. Spændende. Ja. Har du fått nogle traditioner eller rutiner uden for banen, efter at du flyttede hit? Ikke rigtigt. Jeg er meget sådan chill hjemmedreng. Kommer til træning, bruger så meget tid som muligt her i klubben. Om det er i gym eller på banen. Laver så meget som muligt her. Og så når jeg kommer hjem, så kan jeg ligesom oplade, bruge tid med kæresten, spille FIFA, snakke med familien. Ja, har bare været hjemme og relax, chill, oplade, være klar til næste dag. Ja. En chill type? Ja, bruger min energi, når jeg er ude, og så når jeg kommer hjem, oplade. Ja. Det er ikke fordi, jeg er ligesom nogle af de andre drenge, som tager ud og spiller golf, eller måske ikke, fordi jeg ikke er så god, men, men ja, det er ikke fordi, jeg har nogle andre sådan, hobbyer, sådan, bare hjemme, chill. Ja. Men familie og kæreste som betyder tydeligvis mye for dig. De har jo været her flere gange. Det gør de. Så dem bruger jeg meget tid på at snakke med, om det er, når jeg har fri, når vi har et par dage fri, på at rejse hjem til Danmark og se dem, nevøerne, mine 2 nevøer. Ja, så ja. Prøver du at få de til at gå i dine fotspor? Altså, den ene ældste af dem er startet. Han er lige startet til fodbold. Ja. Han ser meget op til mig, så det er kun positivt. Jeg prøver bare at vise ham så meget. Selvfølgelig, han skal selv vælge sin vej, men hvis det er det, han ender med at gøre, så er det bare fantastisk. Så er jeg her altid til at lære ham lidt. Ja, så bra. Afslutningsvis, hvis du skal beskrive LSK med ett ord, hvad vil du sige da? Skal jeg lige se. Et ord. Der er så mange gode ord, man kan bruge om den her klub. Fantastisk. Det er lige det, jeg ønsker mig. For jeg elsker at spille foran fans og sådan noget. Så, fordi altså, jeg har altid sådan, ønsket mig at spille bare foran fans, foran en klub, der bare masser af energi og bare viser noget til spillerne. Ja, passion, fantastisk og ambitiøs. Ja, ambitiøs. Ja, vi er altid med. Op, at være på toppen. Så bra. Tak skal du ha. Det er så lidt.